har glædet mig vildt meget til at dele det her budskab med jer i dag. Vi skal læse fra Apostlenes Gerninger, kapitel 12, fra vers 1 til og med 17. Så hvis du har din bibel med, kan du slå op der Apostlenes Gerninger, kapitel 12, hvor vi skal læse fra vers 1 til 17. Det er en lidt længere beretning, men jeg lover jer, der er så meget guld til os i den her tekst. Så vi læser det hele, og det håber jeg, I er klar på. Er I der? Og hvis du ikke er der, så kan du også læse med her på den store bibel, vi har her bagved. Jeg håber, du kan se det. Der står sådan her fra kapitel 12. Ved den tid lagde kong Herodes hånd på nogle fra menigheden for at mishandle dem. Og Johannes bror Jakob lod han henrette med svær. Da han så, at det var jøderne til pas, gik han videre og lod også Peter anholde. Peter, det var ligesom lederen for hele den første kristne menighed for kirken der. Så Peter blev altså smidt i fængsel. Der står sådan her, det skete under de usyrede brøds fest. Han greb Peter og kastede ham i fængsel og satte fire hold på hver fire soldater til at holde vagt over ham. Han var virkelig, virkelig bevogtet, ham her Peter. Efter påske ville han så føre ham frem for folket. Peter blev derfor holdt fængslet, men i menigheden blev der bedt utrætteligt, eller blev der utrætteligt bedt til Gud for ham. Det kunne lige strække under det der, der blev bedt utrætteligt for Gud, eller til Gud for ham, for Peter. Natten før Herodes ville stille ham for retten, lå Peter og sov mellem to soldater. Han var lagt i to lænker, og vagter ved døren bevogtede fængslet. Pludselig står Herrens engel der, og et lys strålede i rummet. Englen vækkede Peter med et puff i siden og sagde, skynd dig at stå op. Da faldt lænkerne af hans hænder. Og englen sagde til ham, bind kjolen op og tag dine sandaler på. Og så står der sådan, at det elsker, det kommer vi også tilbage til. Han gjorde, som der blev sagt. Og englen sagde, tag din kappe på og følg mig. Peter fulgte med ud, men forstod ikke, at det, der skete ved englen, var virkeligt. Han troede, det var et syn. Da de var kommet forbi den første og den anden vagtpost, kom de til den jernport, der førte ud til byen. Den åbnede sig for dem af sig selv, og de trådte ud og fortsatte en gade hen, og pludselig forsvandt englen fra ham. Og så lige sidste halvdel her, så står der sådan her, så kom Peter til sig selv og sagde, nu forstår jeg sandelig, at Herren har sendt sin engel og revet mig ud af Herodes hånd, og for alt det, som jøderne går og venter på. Da han havde gjort sig det klart, gik han hen til Marias hus. Hun var mor til Johannes med tilnavnet Markus. Der var mange forsamlet og bad. Peter bankede på døren til portrummet, og en pige, der hed Rode, kom ud for at lukke op. Da hun genkendte hans stemme, fik hun af bare glæde ikke åbnet døren, jeg elsker det her, men løb ind og fortalte, at Peter stod udenfor. De sagde, du er vanvittig. Men hun forsikrede, at det forholdt sig sådan. Så sagde de, ah, det er hans engel. Peter stod stadig og bankede på, og da de fik lukket op, så de ham og blev ude af sig selv af forundring. Men han gav dem tegn med hånden om at være stille, og fortalte så, hvorledes Herren havde ført ham ud af fængslet. Og han sagde, fortæl det til Jakob og brødrene, det er disciplene her. Så forlod han dem og drog til et andet sted. Hvis du tager noter i dag, så kan du kalde det her budskab, luk døren op. Prøv alle sammen at sige, luk døren op. Sådan, vi beder lige en sidste gang, inden vi hopper ind i det. Tak, Jesus, fordi at du er her lige nu. Og tak, fordi at det, du vil tale til os i dag, det er ikke et fordømmende ord, men det er et opmuntrende ord. Og det kan være, der er steder, hvor vi har brug for formaning, men du kommer ikke og skælder os ud, fordi du vil give os dårlig samvittighed. Du kommer og taler sandhed og klarhed ind i vores liv, ind i vores sind og ind i vores hjerter, for at vi kan blive alt det, som du har for os, for at vi kan vokse op til at ligne dig mere, leve med mere fred og glæde og kærlighed i vores liv. Og Jesus, det er vores bøn i dag. Tak fordi du er her. Tak fordi vi kan overlade til os selv, men at du ved din hellige ånd vil komme og åbne dit ord for os lige nu. Og alle sagde, amen. Okay, vi er jo officielt gået ind i efteråret nu. Det er den 2. september i dag, så sommerperioden ligger bag os. Og er der en ting, som jeg virkelig forbinder sommer i Nordjylland med, så er det Forop Sommerland. Hvor mange her elsker Forop Sommerland? Jeg elsker faktisk ikke Forop Sommerland, så jeg tager lige hånden ned igen. Men jeg vil gerne fortælle jer en historie fra Forop Sommerland, fordi det er sådan, vi skal lige nogle år tilbage. Vi skal tilbage til Mathias, næsten pre-teen, altså Mathias 12-13 år. Jeg er lige kommet i puberteten. Og hvis der er noget, der kendetegner mit forhold til Forop Sommerland, imens jeg var teenager, egentlig også stadigvæk, mens jeg er blevet voksen her, så er det, jeg er bange for forlystelser. Jeg er bange for forlystelser, men jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, at du har været teenager, men hvis der er noget, der er vigtigt, når man er fyr, og man er i puberteten, så er det, at man er cool. Er det rigtigt? Er der nogen, der kan skrive under på det? Det er vigtigt, at man er cool. Hello.
min stemme gik rimelig sent i overgang, så jeg prøvede sådan at kompensere ved sådan bare have en cool attitude, I ved. Og så skulle folk ikke høre, når jeg snakkede, fordi så er det sådan lidt, det ødelægte lidt for mig, ikke? Men altså, det var mit liv. Jeg skulle spille cool. Og så var det sådan, en dag, så skulle jeg i Forum Sommerland med min familie, eller med min mor og en af hendes veninder og hendes søn Frederik, som var en af mine bedste venner. Og Frederik, han elskede forlystelser. Men vi havde den her tur i Forum Sommerland, og der er ikke noget værre, end når man er de der 12-13 år og skal have swag, og man skal være nice, og det skal se fedt ud, og følges med sin mor i Forum Sommerland. Så det er sådan en tur, jeg ved, man går sådan lige 10-12 meter foran, fordi det skal ikke se ud som, om man følges med dem. Jeg er her alene, jeg har styr på det selv, jeg kom selv herop, men stadigvæk tæt nok på til, at når der er madpakker, så er man klar til at spise. Det var der, vi var. Og vi går rundt i hele Forum Sommerland og får prøvet alle forlystelserne. Bortset fra mig, jeg har sådan lidt, jeg har været mig det her seje kald, bildte jeg mig selv ind, og det var, at jeg var taskebærer. Så når alle de andre, de var oppe og prøvede de her falken og flagermusen og whatever, så stod jeg sammen med en af mødrene og passede på tasker. Jeg blev bare mindre og mindre cool, og det var forfærdeligt. Så jeg tænkte, okay, jeg skal simpelthen vise Frederik, jeg skal simpelthen vise ham, jeg har også det, der skal til. Så dagen går på held, og den eneste sådan vilde forlystelse, de plejer, eller de mangler at prøve, det er træstammerne. Hvor mange elsker træstammerne? Okay, this is going places. Vi kommer ind i træstammerne, bare mig og Frederik. Og vi sætter os op der, og jeg er så bange. Frederik, han elsker det. Han sidder forrest, og jeg sidder bagerst, fordi jeg kan ikke lide at sidde forrest, hvor alt sker. Så jeg sidder bagved og gemmer mig lidt. Og vi prøver den første. Der er sådan tre hills, eller hvad der er, tre bakker i den her forlystelse. Så vi tager den første bakke og tænker, hold da op, det kilder godt nok i maven. Nej, bare rolig. Jeg kommer ikke til at... Det er ikke noget med tisse at gøre. Bare rolig. Jeg sidder i den her, og det begynder at kilde, og tænker, nej, det er forfærdeligt det her. Og så prøver vi den næste også, og den er sådan lidt vildere. Og jeg er virkelig skrækslagen nu, for nu kan jeg se, at den store bakke, den kommer ude i horisonten. Så jeg sidder bagerst der, og jeg tænker, jeg tør ikke det her. Så lige pludselig, så rejser jeg mig op. Og så siger jeg til Frederik, jeg springer ud! Jeg vil ikke mere! Og Frederik, han sidder forrest, og han vender sig om, og han er sådan, mener du det? Og sådan, ja! Og vi står og gynger der, og sådan, jeg vil ikke mere! Og så kommer vi så tæt på den der, at vi skal til at opad, og så tager jeg springet ud i brandnælderne, fordi jeg er så bange for det, der skal til at ske. Og Frederik, han sidder forrest der, og han står bare og vender sådan, og han kan ikke forstå, hvad der sker. Og det der billede, der bliver taget, I ved, blitzen, når man kommer ned, det er bare Frederik i chok der, fordi hvor blev Mathias af? Og jeg kommer ud i brandnælderen der, kravler over hegnet og kommer sådan gående, og min mor kan jo ikke forstå, hvor Mathias henne. Og så kommer jeg der, og jeg har brændt mig, og jeg bare, men prøver stadig at spille cool, I ved. Og Frederik var sådan, hvorfor gjorde du det? Jeg var så bange. Pointen i den her historie er, det er, at jeg skuede noget ude i horisonten, den store bakke. Jeg vidste ikke, hvad der var på den anden side, men jeg var bange for det. Jeg tror også tit, det kan være et billede på vores liv. At vores liv kan også være, at vi måske er i en situation lige nu, hvor vi står og vipper i træstammen, og vi kan se, der er et eller andet ude i horisonten, der er noget i min fremtid. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg er faktisk lidt bange for det, jeg bekymrer mig for det, og jeg har mere lyst til bare at springe ud i brandnælderne, selvom at det måske kutter mig af fra den skæbne og det kald, som ligger over mit liv. Vi er i en brydningstid som menighed lige nu. Og vi er i gang med at bygge ud i A2. Hvis ikke du ved, hvad A2 er, det er første gang, du måske er her i dag, så er det en ny bygning, som vi er ved at bygge et andet sted i Aalborg, hvor vi skal til at rykke al vores menighedsaktivitet ud. Og det er også en proces, der ligesom kræver, at vi er villige til at drømme nye drømme. Vi har haft så meget vision, snak, vision, samtale, sådan vi brænder for at gøre det her, og vi brænder for at gøre det her, og vi er kaldet til at leve med store drømme. Hele tiden, men specielt også i en tid som lige nu. Og du sidder og hører det her lige nu, og du har måske været i menigheden i lang tid. Du har været med i hele processen omkring det her med A2, og ja, vi skal drømme stort, og ja, ja, ja. Og du sidder og hører de her ting, og du føler dig sådan lidt disconnected, og du føler dig sådan lidt diskvalificeret fra det. Lige så snart jeg siger store drømme i dag, så kan det være, der sidder nogen her lige nu, som allerede har kommet ud og siger, det er ikke for mig, det er for de andre. Jeg er bare sådan lidt... hvad skal man sige, tilskuer og vidne til det, der foregår, men jeg har diskvalificeret mig selv sådan lidt fra Guds kald. Jeg føler ikke længere, at jeg har det, der skal til, og jeg tør ikke længere tro på, hvad skal man sige, et specifikt kald for min morgendag. Du skal vide, at livet, det er ikke bare en leg. Livet, det er en krig, og vi har en fjende, og han prøver at dræne vores drømme, fordi
Fjenden ved, djævlen ved, at hvis han kan fjerne drømmene ud af Guds folk, så fjerner han også vores glæde, så fjerner han vores fremgang, så fjerner han vores vision og motivation for at bryde nyt land og indtage territorie og se flere mennesker opleve håb og genoprettelse i Jesus. Så hvis fjenden han kan tage drømmene ud af os, hvis han kan få os til at hoppe ud af båden i frygt, fordi at vi ikke tror, at der venter noget godt for os på den anden side, så er han vundet. Men vi er kaldet til at leve store liv og drømme store drømme, fordi vi tilhører en stor Gud. Amen. Du kan høre det her lige nu, du tænker, ja, men det er også rigtigt, og det er også rigtigt, de her ting. Og du skal bare vide, at det her, det er ikke et fordømmende budskab. Og jeg er også her for på en eller anden måde at prøve at forkynde Jesus, ikke bare som en guru eller et godt forbillede ind i de her ting i dag, men du skal få lov til at se ham som din frelser ind i de her ting. Du skal få lov til at se, hvordan han giver næring til drømmene i dit liv. Så er I klar på det? Er I med? Sådan der. Okay, vi kan lære sygt meget om det her med Guds kald, og hvordan det, hvad skal man sige, udspiller sig i vores liv, i menneskers liv, ved at læse den her passage i Apostlenes Gerninger 12. Og jeg tror tit, så kan vi have sådan lidt en overromantiseret forestilling af, hvordan det ser ud, når Gud han kalder folk. I ved det der med, jamen jeg stod til gudstjeneste, og jeg lovsang, og lige pludselig, så var jeg bare blevet til en voksfigur, fordi jeg fik bare et syn, og Gud sagde til mig, du skal tage til Afrika. Og så tog man til Afrika, og alt var godt, og man fik prædiket evangeliet for en masse, og en masse, der tog imod Jesus, så tog man hjem igen og havde en fed pension, og livet havde bare kørt. Og tit så kan vi føle, jeg har ikke haft den oplevelse, jeg har ikke haft den historie. Jeg venter på det der romantiske øjeblik, hvor Guds kald kommer ind i mit liv. Men når vi læser den her passage, så ser vi, at når Guds kald udspiller sig blandt mennesker som os, helt ordinære mennesker, der tilhører en ekstraordinær Gud, så er det rodet, så er det upoleret. Og vi skal se i dag, hvordan den her menighed, den første kirke, reagerer, når Gud prøver at bringe mirakler og sit kald og sin vilje ind i menigheden. Peter, det er deres leder, som jeg sagde, og han er blevet taget til fange. Prøv lige at overveje den orienteringsløshed, der har hersket på det her tidspunkt. Den første kirke, den bestod først og fremmest af jøder, som plejede at tilbe Gud som en Gud. Og hvis man sagde, at et menneske var Gud, så skulle det menneske stenes. Men Jesus, han er opstået fra de døde, og han havde overbevist de her jøder om, jeg er Gud selv, jeg er Guds søn, som er kommet i kød og blod til jer. Og de begyndte at tilbe et menneske, der hævder at være Gud. De har sat alt på et bræt. De er blevet udstødt af den kultur, det samfund, de er i, fordi at de lige pludselig tilbærer Jesus som Gud. Og nu er deres leder blevet taget til fange. Prøv lige at overveje den orienteringsløshed, der hersker. Prøv lige at overveje det, hvor de har været. Det er ikke bare et eventyr, det her. Det er mennesker som dig og mig, der har taget en chance, som står i den her situation. Men de begynder at bede. De begynder at bede. Der står, de beder indtrængende for Peter. De beder, de beder, de beder. Og vi læser den vildeste historie om, hvordan Peter han bliver, sluppet løs, sluppet fri, befriet fra fængslet, fordi Gud han sender en engel til at befri ham. Vi læser så, han står og banker på døren. Og jeg elsker det her billede, jeg ved ikke, om jeg elsker det, men det er så paradoksalt på en eller anden måde, at menigheden de har så travlt med at bede for Peter, at deres bønnesvar er faktisk kommet til dem helt, altså i kød og blod, og står og banker på døren og siger, hey, jeg er herude. Og de har ikke tid til at tage imod det. De har så travlt med at bede, at de ikke har tid til at tage imod deres bønnesvar. Og hvad vidner det om? Det vidner om vantro. De siger til hende, Rode der, som kommer ind og siger, Peter står derude. Ah, det må være hans engel. Prøv lige at overveje det. Det er nemmere for dem at tro, at der står en engel udenfor og banker på, end at det er Peter, der er blevet befriet. Men de kan ikke gribe det her. De facer deres vantro, de facer deres tvivl, men Gud han prøver ligesom at banke på døren og sige, hey, jeg har et bønnesvar til jer, I har bedt for Peter, han er her nu. Det er det samme i vores liv. Hvor mange mirakler, hvor mange bønnesvar, hvor mange ting har Gud ikke prøvet at bringe ind i vores liv. Men vi har ladet døren være lukket, fordi vi kunne ikke tro på, at det virkelig var sandt. Peter han sidder i fængsel. Det kan også være, der er ting i dit liv, hvor du føler, at det ligesom er taget til fange. Det kan være, du engang havde en drøm. Det kan være, du engang havde en vision om, jeg vil gøre det her med mit liv. Det kan være, du engang havde en relation, som gav dig liv eller talent, du brugte til at tjene og til at løfte andre mennesker op med. Men du føler, at de her ting, på en måde, det er taget til fange. Det er lænker på en eller anden måde. Og jeg tror, at Gud har prøvet mange flere gange, end du aner, at banke på døren ind til dit liv og sige, hey,
Jeg er kommet for at befri de her ting. Åbn nu døren op igen og luk det ind. Gud kalder os i dag til at lukke døren op. Hvor mange mirakler, hvor mange bønnesvar har vi misset, fordi vi ikke lukkede døren op? Guds kald, det udspiller sig i deres liv, er sådan lidt af to grunde på den måde. Den første grund, det er, de beder utrætteligt. Så de placerer sig selv i en position af, at selvom vi kan jo se nu, de har ikke styr på alt, der er vantro, der er tvivl i deres liv, men de placerer sig alligevel i en position af, vi søger dig, vi åbner vores verden op for dig. Og det, der sker i vores liv, når vi beder, det er ikke bare en eller anden kedelig aktivitet, hvor sådan, Fader, hvor du som er i himlen, hellig blive dit navn. Nå, nu kan jeg ikke mere. Vi kan hurtigt få et meget, udvandet syn på bøn. Men bøn er, at du åbner din verden op for Gud, siger, jeg er tilgængelig. Kom med alt, hvad du er. Jeg placerer mig selv i en position af at modtage. Det er den første. De beder utrætteligt. Og så læser vi nummer to. At de har placeret sig selv i en situation, hvor de er ude på dybt vand. De har taget en chance. De kan ikke længere bare leve kalkuleret og styr på det hele. Og ja, jeg ved, at hvis jeg laver den her investering, og hvis vi tager de her beslutninger, så burde vi opnå de her resultater på det her tidspunkt. Nej, det er mennesker i livsfare, det her. Det er en menighed, vi skal læse om, der bliver forfulgt og jagtet for deres tro på Jesus. De har lagt smidt alt på et bræt. De har placeret sig selv i en situation, hvor de har brug for et mirakel. Hvad vidner det om? Det vidner om, at de er i en situation, hvor det faktisk ikke er særlig komfortabelt. Og tit så kan vi være sådan, altså hvis det er Guds kald, så skal det også føles rigtigt. Det skal føles rigtigt. Og hvis der er modstand, og hvis jeg føler, at jeg tvivler, eller at jeg ikke lige har den tro, der skal til for at leve det her ud, så kan det ikke være Guds kald. Men den der følelse af ubehag, den følelse af ikke at have styr på alle ting, det er den følelse, vi har brug for at blive strukket, for at kunne tage imod det, som Jesus ønsker at bringe ind i vores liv. Kan jeg få et amen? Og I er med endnu, det er godt. Det er godt. Så de beder utrætteligt, og de er ude, hvor de ikke selv kan bunde. Jeg vil gerne udfordre dig i dag. Jeg udfordrer dig i dag til at have en drøm for dit liv, have en vision for dit liv, der er så stor, at den tvinger dig til at stå ansigt til ansigt med din egen tvivl. Der er så stor, at den tvinger dig til at stå ansigt til ansigt med din egen vantro, med din egen smålighed. Jeg udfordrer dig til at have en drøm for dit liv, der er så stor, at du bliver nødt til, at du er tvunget til at udfordre dit lave selvværd og din lave forventninger til fremtiden. Jeg udfordrer dig til at gå ind i en position af ubehag. Du kan ikke have store drømme. Der er ingen store drømme. Der er ingen, der nogensinde virkelig har gjort en forskel uden os at leve med en eller anden form for ubehag. Og vi er så bange for det der ubehag. Men vi kan se, den her menighed, de har også svært ved at deale med det. Så du skal ikke føle dig diskvalificeret, fordi at du synes, det er svært. Det er mennesker ligesom dig og mig. Men lad os byde ubehaget ind, for det er ubehaget, der strækker os. Og vi skal se lige om lidt, hvad det gør ved os, når vi bliver strukket. Men lidt det her med, at hvis du vil leve et stort liv, så må du også være villig faktisk til stor tvivl. Der sidder nogen her lige nu, og du har tvivlet så meget på, men kommer Gud nu også til at gøre det, som jeg oplever, han taler til mig om at gøre? Kan jeg nu regne med, at det her kommer til at ske? Tvivl, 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 tvivl. Jeg vil bare sige, hvis ikke du oplever de her spørgsmål, så er det fordi, din drøm ikke er stor nok. Er du i en situation, hvor hvis ikke Gud, han kommer og griber ind, så kan den her drøm ikke blive til virkelighed. Det er det, han kalder os til som menighed i dag. Både en vision for dit eget liv, men også for menighedens liv. Tør vi drømme så stort, at vi har brug for, at Gud kommer og hjælper os? Jeg gider ikke, at vi flytter ud i et eller andet bygningsværk, og så er det bare i egen kraft, vi prøver at gøre alt. Det er ikke der, Gud han bliver gjort stor. Det er ikke der, hans navn og hans herlighed, hans kraft og magt virkelig bliver et vidnesbyrd for alle at se. Hvis jeg vil leve et stort liv, må jeg også være villig til at konfrontere stor tvivl. Jeg har sådan lidt, hvis jeg skal komme med et eksempel, med sådan et billede på, hvordan det kan se ud, så skal I forestille jer, at vi lever hernede i det her luftlag. Svinger. Hello. Life is good. Det komfortable liv, det er hernede. Og så skal I forestille jer, at der er en masse, hvad skal man sige, spejle her over hovedet på mig. Og lige så snart jeg rejser mig op og siger, jeg vil drømme stort, jeg vil tro på, at jeg tjener og tilhører en stor Gud, så er der spejle over alt
Og de her spejle, de konfronterer dig med de steder, hvor du ikke er kvalificeret. De her spejle, der ser du, jeg har ikke det, der skal til. De her spejle, du ser omkring, og du tænker, wow, mand, jeg har jo ikke styr på det her. Og det er ubehageligt at være der. Men hvis ikke vi vil rejse os herop, hvis ikke vi vil strække os herop, og ligesom placere os i en position, hvor vi har brug for hjælp, og vi har brug for en frelser, så kan vi glemme alt. Så kan vi lige så godt bare leve hernede, og så, jamen, vi kan godt flytte ud i A2, og så bare rykke vores aktivitet derud, men det er ikke, fordi vi har nye drømme, det er ikke, fordi at vi vil gøre nye ting eller bryde ny jord, men vi rejser os op, og vi betaler prisen, der hedder ubehag for at drømme stort, og for at se Gud gøre store ting i vores menighed. Jeg elsker Peters rejse ud af fængslet. Han kunne lige så godt have blevet liggende, da Herrens engel kom og siger til ham, rejs dig op. Men vi læser, han gjorde, som der blev sagt. Han gjorde, som der blev sagt. Det her sagt, det er jo Guds ord. Gud er kommet for at tale et ord til ham. Og vi læser om Peter. Han kan ikke helt forstå, hvad der sker med ham, mens han er på vej ud. Og er det et syn, eller er det virkelighed? Jeg ved det ikke helt. Men det, der holder ham igennem den her tvivl, den her, hvad er det, der sker lige nu, det er Guds ord. Så når vi rejser os op, når vi siger, jeg vil ikke bare leve i smålighed og uden vision og drømme, jeg vil gøre noget stort med mit liv, når vi bliver strukket, og vi kan se, jeg er ikke god nok i mig selv, jeg har ikke det, der skal til, der kommer Gud med sit ord, og han siger til os, gør som der bliver sagt. Hvad handler det om? Det handler om, at vi skal fylde os med Guds ord hver dag. Det er det, der vil bære dig igennem. Det, der gør, at du lige pludselig får magt til at stå og kraft til at stå og kigge dig selv og din frygt og din smålighed og din tvivl og din vantro i øjnene, fordi du er fyldt med Guds ord. Og det er det, der har kraft til at bryde de her ting i dit liv. Kan vi lige få et ordentligt amen på den? Sådan der. Sådan. Lydighed leder os ind i Guds kald. Peter gjorde, som der blev sagt. Gør du det, du læser i den her Bibel? Hvis du kan dedikere dig til lydighed, så er det bare et spørgsmål om tid, før du vil se Guds mirakler og Guds kald være forløst i dit liv. Så hvad kendetegner en drøm, der ligesom er gennemsyret af Guds kald? Rebecca, du må gerne komme op igen, så er vi på vej ned på landingsbanen her. Hvad kendetegner en drøm, der er gennemsyret af Guds kald? Vi læser, at de var forsamlet for at bede for Peter. De var forsamlet for at bede for Peter. Det vil sige, at der var en hel gruppe af mennesker, der var samlet, men de var ikke samlet om sig selv. Deres fokus, deres opmærksomhed var på en anden. Når vi er forsamlet, hvad er vi så forsamlet om? Er det bare os selv? Er det vores egne navler? Eller beder vi også for den anden, for de andre? En Guds drøm er en drøm, der handler om andre mennesker. Så hvis der kun er plads til dig selv i din drøm, så er det en Guds drøm. Men hvis din drøm handler om, at du løfter andre mennesker op, hvis din drøm handler om, at du, ligesom Peter, bliver bragt i frihed på grund af en menighed, der beder for ham, så vil Gud komme og bringe sine mirakler ind i dit liv, og det er den måde, du kan åbne døren ind til Guds kald. Lydighed leder dig og mig ind i Guds kald. Og en Guds drøm er en drøm, der handler om at løfte andre. Og vi har fået et løfte til at løfte. Det er Guds løfte til os i dag. Hvis du løfter andre mennesker op, så lover jeg dig, så mit løfte til dig, at jeg vil løfte dig op, og jeg vil give dig indflydelse, fordi jeg ved, du vil bruge den indflydelse til at bringe frihed til andre mennesker. Vores liv handler ikke om os selv. Jeg snakkede med en pige i går fra Ung Kirke. Eller fra kirken her, fra ungdomsarbejdet her i kirken. Og hun fortæller mig, at hun skulle til en gymnasiefest i fredags. Og hun har stået, inden hun skulle afsted. Hun har bedt og sagt, Gud, jeg føler ikke, at jeg ligesom har gjort nok. Jeg føler ikke, jeg har været nok for min klassekammerater. Vil du nok bruge mig i aften? Hun har måske på det her punkt måske levet lidt for langt ned under spejlene, men hun tog et opgør og sagde, jeg rejser mig. Gud, jeg tror på, at du vil gøre store ting igennem mit liv. Så hun beder, Gud, brug mig i aften. Hun fortæller mig i går, to sindssyge historier. Den første historie, det er en klassekammerat, hun kan se, som ikke har det særlig godt. Så spørger hun ham, er du okay? Så tager han med udenfor, og så bryder han fuldstændig sammen og fortæller den mest hjerteskærende historie. Jeg bliver sådan helt rørt, når jeg tænker på det. Og han siger til hende, at han havde planlagt efter den her gymnasiefest at gå ned til havnen
begå selvmord. Men fordi hun kom og gav ham opmærksomhed. Og sagde, hey, hvordan kan jeg være noget for dig? Hvordan kan jeg hjælpe dig? Hvordan kan jeg løfte dig op? Så sagde han, jeg gør det ikke alligevel. De aftaler, vi snakkes ved på mandag. Hun kunne lige så godt bare have sagt, ej, jeg gider ikke ubehaget, jeg gider ikke besværet, jeg bliver bare nede i min egen boble. Hun rejste sig op. Hun sagde, hey, jeg vil være noget for mennesker omkring mig. Prøv lige at overveje, det har reddet en ung fyrs liv. Det er mennesker, det her, det handler om. Det er ikke bare for sjov. Vi er ikke bare her for at lege, vi er her for at kæmpe en krig. Og der er mennesker i din verden, som har brug for, at du rejser dig op. Fordi dit liv handler ikke om dig selv. Dine drømme handler om andre mennesker. Der er mennesker, hvis liv og død afhænger af, at vi vil være noget for dem. Det er ikke for sjovt, det her. Og hun fortæller videre. Altså, den aften var ikke slut, fordi Gud gør meget mere, end vi tør forestille os. Så fortæller hun, at der kommer 5 piger. Det er ikke engang for hendes egen klasse, det er for en anden klasse. Ude på gymnasiet siger, hey, er det ikke noget med, du er kristen? Er det ikke noget med, du er kristen? Jo, det er jeg. Og de har en snak om det. Og så spørger de hende, er det noget med, at du kommer til noget, der hedder Grande? Og Grande, det er ungdomsgudstjenesten her i kirken. Hun siger, ja, men det er rigtigt, det gør jeg. Så siger de til hende, vi vil med. Vi har hørt, at det er fedt at være der. Prøv lige at overveje det. Vi er en menighed, der får lov til at bygge noget, som velsigner den her by, som ser en generation, som ser generationer komme ind og møde håb og få tro for, at der er en bedre fremtid. Er det ikke det, vi lever for? Vil du dedikere dig til løftet om at løfte i dag? Der er et kald til os. Du skal ikke føle dig diskvalificeret lige nu. Du skal ikke føle, jeg har ikke gjort nok. Det er ikke det, det handler om. Det handler om, at Gud vil gøre. Og Gud vil altid gøre noget nyt. Se jer gøre nye ting. Tag imod løftet om at løfte i dag. Og du skal ikke føle, nå, men så skal jeg tage til Afrika nu, eller jeg skal bla bla bla. Nej, det handler om at åbne øjnene op for den verden, du er i lige her, lige nu. Og når vi beder Gud, siger, hey Gud, stræk mit hjerte, fyld det med dit ord, så åbner han dine øjne. Så ser du behov, og du møder dem. Du skal få lov til at se, at mennesker får liv og får frihed og får lys ind i deres sind og ind i deres hjerte. Det er det, vi er her for, venner. Det er det, vi er her for. Bandet, I må også gerne komme op. Jeg har skrevet sådan her i mine noter, at størrelsen af min drøm afslører størrelsen af min Gud. Størrelsen af min drøm afslører størrelsen af min Gud. Vi har brug for at se, hvor stor, hvor mægtig, hvor kærlig, hvor nådefuld og hvor hellig en Gud vi tjener. Og man kan hurtigt føle sig sådan en præstationspres. Okay, nu skal jeg virkelig bevise, at jeg har en stor Gud, så nu skal jeg komme op med den største drøm, jeg overhovedet kan komme i tanke om. Men hvis du henter næring til drømmene, til visionen i dig selv og i dit eget hjerte, så farer du vild, fordi vi er en blindgyde i os selv. Der er så meget håb til os, den her tekst. Vi læser om Peter, at han sidder i fangehullet, han er lænket ned, han kan ikke komme nogen steder i sig selv. Og det er også der, vi er. Det er vores historie. Den her tekst, den kredser ikke bare om sig selv. Den peger på den ultimative historie om den ultimative frelser Jesus selv, som kom til jorden og gik ind i det ultimative fangehul, døden selv, for at give os sit liv. Og vi sidder i os selv, at vi overgivet til fangehullet. Du kan ikke komme ud af fangehullet selv, og det kan være, du er lige nu, og du tænker, jeg ryster de her længere af mig, så skal jeg nok vise, at jeg kan drømme stort, så skal jeg nok prøve. Det er bare et spørgsmål om tid, før det går galt. Det er bare et spørgsmål om tid, før du ligger hjemme på sengen igen, og har dårlig samvittighed, og du ikke føler, at du er nok. Men hvis du kan se, og hvis du kan tage imod, at Jesus tog det ultimative fangehul, han tog din død for at give dig sit liv, så vil du opleve, at næringen begynder at komme til dine drømme. Der er ikke plads til dig og til mig ind i vores fangehul længere, fordi Jesus er gået derind. Når du ser, at der er fyldt, at du ikke kan komme ind igen, så bliver du nødt til at gå ud. Så går du hjem i dit hjem. Så går du hjem til din verden. Og så får du kraft til at lukke døren op og sige, hvis du har besejret døden selv, Jesus, hvis du er herre over liv og død, så er du den ultimative magt og kraft i det her univers. Når du er så stor, og når du har vist mig den kærlighed, hvordan kan jeg så ikke
drømme, store drømme. Hvordan kan jeg så ikke lægge mit liv ned for at tjene og for at løfte andre mennesker op? Dit fangehul er fyldt ud, og der er ikke plads til dig længere derinde. Kom ud af dit fangehul i dag. Luk døren op. Gud, han fordømmer dig ikke. Han prøver ikke at sige til dig, ah, mand, du har ikke styr på det her. Gud er desperat for at bringe alt det, han ønsker for dit liv, ind i dit liv. Alt det, han ønsker for dit liv, ind i dit liv. Der er ingen, der er for ung. Der er ingen, der er for gammel til det her i dag. Det er, du sidder her, du er på efterløn, og du føler, at min chance har været der. Så vil jeg bare sige, niks. Det er ikke slut. Hvis du er her, og du er teenager, og du siger, jeg kan aldrig nogensinde blive det menneske, der lever sådan et liv. Niks. For du tjener en Gud, der besejrede døden, og som har fyldt dig med sin hellige ånd, og ønsker at inspirere drømme i dit liv og i dit hjerte. Det handler ikke om os. Det handler om, at vi tjener en trofast Gud. Kan vi ikke rejse os op? Nogle forskellige mennesker, jeg bare føler, at vi skal bede for lige nu, så kan vi ikke alle sammen bare lige lukke vores øjne og bøje vores hoved i respekt for hinanden. Først og allervigtigst, så vil jeg bede sammen med dig, hvis du er her i dag, du siger, hey, jeg vil tage imod Jesus som min ven og som min frelser, som min Herre, jeg vil lære ham at kende. Jeg vil opleve det liv, den velsignelse og den tilgivelse og de drømme, han har for mig. Så lige om lidt, så tæller jeg ned for tre. Så jeg bare beder om at løfte en hånd op, så jeg kan se, hvem det er, jeg beder sammen med. Der er ingen, der kigger. Det er kun mig, der gerne vil se, hvem det er, jeg beder med. Et, du skal vide, du er elsket personligt, og Jesus, han ser dig i dag. Han ser, hvad der fylder i dit hjerte i dag. To, du er ikke alene, og der er intet, der kan adskille dig fra Guds kærlighed i Jesus. 3, hvis det er dig i dag, kan du så ikke bare løfte din hånd op lige nu, så jeg kan se, hvem det er, jeg beder sammen med. Jesus, tak fordi, at du ser de personer, du ser de mennesker, som længes efter at fly ind som herre og som frelser. Tak fordi, at du vil fylde dem med en vished om, at de er dit barn. De er ikke alene, men du er med dem. Du hæpper på dem, og du opmunter dem til at leve i dit kald for dem. Hvis der er nogle mennesker her i dag, som oplever, at de tager den beslutning for første gang, så velsigner jeg dem i dit navn til at leve sammen med dig og for dig og opleve, at du inspirerer drømme, og du inspirerer liv ind i deres tilværelse. Tak, Jesus. Det takker jeg dig for.